denne her video vil jeg komme ind på, hvordan jeg tænder vores Dometic AMD 8551. Først tænder vi på tændknappen, sikrer at den er på 230 volt. Vi plejer altid at tænde rammevarmen på rammesymbolet som vist, og der trykker vi 3 gange. Det gør vi for, at der er kontinuerlig drift. 1 gang betyder 2 timer, 2 gange betyder 5 timer, 3 gange betyder kontinuerlig drift. Nu lukker vi så låseanordningen, så skabet igen kan lukkes. Man skal huske ved frostgrader, som det er nu, når det er under 10 plusgrader, så skal man have en vinterafdækning på siden af vognen. Den har vi selvfølgelig sat på. Man har rammevarme på for at sikre sig, at der ikke opstår kondens i printpladen mellem køleskab og fryser. Så det er derfor, vi altid har den på, for at sikre sig, at det ikke sker. Og for at fryselån ikke fryser fast. Tak fordi du så med. Husk at trykke på abonner og smid gerne en kommentar. Husk at følg, like og abonner. Vi er på Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, og så har vi også bloggen. Husk at læse med.